Mogens har moderat impressiv og ekspressiv afasi. Coombs-konceptet, seeren i ABC-konceptet, det handler om at normalisere ansigtsbevægelser, og man arbejder med den verbale og nonverbale kommunikation. Det handler om at styrke ansigt, svælg og mund. Ved at give stimulation af de mimiske muskler i ansigtet, så skabes der en forudsætning for at kunne udtrykke sig igen. I og med Mogens han har både impressiv og ekspressiv afasi, kan vi igennem Coombs-konceptet i hvert fald styrke ekspressiv afasien. Det gør vi ved hjælp af muskelmassage i ansigtet og omkring munden for at styrke hans stimuli deromkring. I dette tilfælde skal der selvfølgelig altid en rigtig god ergoterapeut være indenover, som skal uddelegere disse opgaver. Jeg giver en kort demonstration. Vi husker lige på Bobak-konceptet, så vi arbejder ind over højre side, som er den lammede side.